Spil ud af! Spil ud af! Kom nu! Tør fra! Luk nu området! Alene! Ja! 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 Så Larsen. Hvad skete der? Jeg så det. Det var straffe, mand. Hvordan? Var det Håber, der blev sædet? Ja. Jeg kunne ikke se det ordentligt. Så er klart. Så nu skal vi altså have den her ordentlige guldbog. Ja. Hvorfor er det dig, der får lov at filme alt det sjov? Guldbog, kom lige til vinklen, okay. Er ikke sådan, den skal sidde? Ja. Den er fin. Vi har hele... Ja! mand! Godt, drenge! Ja, sådan! Sådan! Så er der jubel! Stærk, drenge! Hold kæft. Jeg synes, det var godt lagt af Simon. Det var Ja. Simon dernede. Det er den der Oliver. Fik du den? Højre! Det er bare her, var det flot! Fuck, jeg er meget bedre dig til at filme, jo. Fuck, jeg er meget bedre dig til at filme. Hvad var det? Jeg fik Nej, fik du det ikke? Hvordan, Lars, hvordan kan du overtage, give ham der styring? Ud af! God bold! Og så Weber! Simon Weber-grin! Jamen, jeg så ikke målet selv. Okay, Weber scorer! Weber scorer!